har vi to med dristigt talent forfattet en sang, men hvordan bliver den kendt? Hvordan bliver vores sang et bragende hit? Der vælter hver en kvinde lige fra piger til rigt. Måske skulle vi give den til Troels Trier. Han har et organ, der taler til piger. Og Skoller kunne give den langsomt og sejl. Og Jensen han kunne give den tonight. Hvad med linje 1, 2, 3? De kunne give sangen mening. Mening. Den kunne blive kendt i selv den mindste sangforening. Kim Larsen kunne få den sang trykket ud, og Bundgaard kunne få et nyt gennembrud, og Dissing kunne tage hvert hjerte med tang, og Havsgaard give den nordjyske klang. Sinatra kunne give et sex and appeal. Domingo kunne give den klasse og stil. McCartney kunne nå en vær over 60. Og Prince kunne gøre resten af publikken tilfreds. Måske skulle man give den til syd og til nord. Måske skulle den have et swingende kor. Måske blev vores sang en kæmpe succes, hvis Mills Brothers de stadig var til. Der er mange superstars, der drager disse piger. Piger, piger, piger. Her er vi to, kun fattige og små kopier. Vi ved, at vores sang er sensationel, og alle de andre kunne gøre det specielt, så hvorfor skulle vi, nej vel, gøre det?